Jamen, hvis vi skal tage før selve iværksætterprisen, så både Per og jeg, vi var fuld gang med at starte op med det her beef jerky. Og Per han siger, vi har da fået sådan en mail med iværksætterprisen. Og sådan lidt, det har vi ikke tid til, Per. Og det kommer vi heller ikke til at vinde. Vi har kød og sådan nogle ting, så det bliver ikke til. Og Per var meget insisterende. Og så endte det jo så faktisk med, at vi tog afsted til det. Brugte rigtig meget tid på det også, men endte også med, at det blev rigtig godt, det hele. En meget lærerig proces, bare komme hen, bare for at være med. Men det er præcis det samme som altså den samme situation, vi stod i. Vi havde lige åbnet en butik. Vi havde rigeligt at tage os til. Det var, okay, men det lyder også spændende, og det er også en bæredygtig vinkel, og ja, hvis vi ikke gør det nu, hvornår skal vi så gøre det? Og altså sådan en fornemmelse, at man springer ud i noget ukendt, og så må man se, hvor det går. Men også lidt det her med tanken om, hvad får man egentlig ud af det, ikke? Men det giver jo bare sindssygt meget. Men det tænker man ikke over. Altså, jeg ved ikke, jeg havde en fornemmelse, at vi dukker op til, altså vi søger, det er fint. Så kommer vi til semifinal og har arbejdet på en præsentation, men sådan lidt hurtigt. Og så er det først, når man så får besked på, at man er i finalen, så begynder det. Men det kommer vi så til stand-up, tror jeg. Jeg kan egentlig ikke huske, hvorfor det var, hvem der sagde til os, vi skulle med til at starte med. Kan du huske det? Jeg tror, det var Kim. Var det Kim? Ja. Det var ikke særlig meget. Jeg tror, det havde ikke min mor. Vi havde en interaktion med dig på det tidspunkt. Ja, du fik mit telefonnummer, det kan fandme godt passe. Men ja, altså vi kom ind med den samme indgangsvinkel. Det var så et spørgsmål, om vi ikke følte, vi havde tid. På trods af det dog, altså, vi er en rigtig, rigtig grøn virksomhed, og der var vi også helt vildt på det tidspunkt. Det er vi stadigvæk på nuværende tidspunkt. Men altså, de ting, de har gjort for os, både, altså alene bare opstil, for vi nørder ved hjerte. Og det er jo ligesom at udsætte det for et publikum på den måde, som der ligesom skulle ind over for at kunne præsentere produkterne, har fuldstændig ændret den måde, vi har set på markedet på. Så altså, ja, det var ikke noget, som vi tænkte var det værd til at starte med, men det blev det virkelig i længden. Absolut. Ja, jeg tror, jeg plejer at gå og sige, at vi var bare 3 gutter, der sad nede i en kælder, og så arbejdede på vores små produkter, og så lige pludselig skulle stå og præsentere det hele for hundredvis af mennesker. Det var helt vildt en proces. Jeg sidder også med sådan en historie om, at det der med at komme til at skulle skrive det, og præsentere det, og lave en præsentation af noget, som man egentlig har inde i sig. Altså, det der med at gøre det, få det delt op. Du er god til det, Kim, at komme med alle de her. Det er det, der skal være der. Der skal være noget omkring markedet, der skal være noget omkring jeres mulighed for selv. Det var rigtig interessant at få med, så tak skal du have. Hvorfor var det, du kom med i første omgang? Så hvad var det, der gjorde, at du meldte dig til iværksætterprisen? Men det var nok, fordi jeg blev opfordret til det. Fordi det var ikke noget, jeg ellers interesse i. Men at få lov at blive udfordret på det, det var det, der bed på. Det var, at jamen, det kan du. Ja, at det der med, at der er nogen, der tror på en, det er jo fedt. Ja, det er rigtigt. Er vi alle sammen blevet opfordret af Kim? Jeg er ikke blevet opfordret af Kim. Jeg blev opfordret af Michael. Så. Men jeg havde lidt fuldstændig det samme tankegang, som I også havde det der med at sige, det passer ikke lige. Jeg er slet ikke tit til. Men jeg synes jo også, at det der med at blive udfordret lidt på sin strategi også, og de der ting med at skulle altså når man går selv med det og arbejder, jamen så er det jo sådan lidt, det betyder ikke så meget, hvad lige det er, men det der med at blive udfordret på, at jamen, hvad er egentlig kerneproduktet, hvad er det egentlig, du vil ud med, og hvad er din vækstplan og sådan noget, det er jo rent faktisk en sund øvelse. Og det synes jeg, det var egentlig det, der triggede mig til at sige, jamen så lad gå, så går vi med. Fordi at jeg synes, det så ud til at være en lidt spændende proces. At den så var mere intens, end jeg lige havde regnet med, det var sådan en ansættelse, men det var jo kun positivt. Det var jo kun positivt. Ja, vi blev udfordret. Ja, og vi skulle også bruge noget tid lige pludselig. Rystet i Grundvold. Bare været en lærerig rejse, altså. Jeg er virkelig overrasket.
tror også nu, hvor vi snakker tidsinvestering, fordi det er en af de ting, som vi kom ind med til den første ting. Vi var jo, som Jannik han siger, nogle nørder i en kælder. Altså alt vores materiale dertil var også nørdet. Altså vi havde formler med op på tavlen, da vi lavede vores første præsentation, og stod og snakkede om kemi og alt muligt. Og det er totalt underordnet, når det kommer til det generelle marked. Og det var også, altså i det vejledende forløb, vi fik under det der. Jeg tror, det første havde vi ikke engang en PowerPoint, da vi skulle til semifinalen. Det var også bare tekst. Og alle de kom med en PowerPoint, og så var det også sådan, shit, hvad gør vi nu? Fordi vi står her totalt uforberedt på den her platform. Og så var det et spørgsmål, altså vi sad par døgn, tror jeg, efterfølgende, og bare sådan gik igennem, hvad det var. Og altså, det har virkelig lært os også at skære fra. Fordi en af de ting, som vi har haft meget med, det er sådan informations-overload. Altså bare præsentere det hele, og så lade forbrugeren sortere igennem det. Men det kan du bare ikke. Og specielt ikke med den måde markedet det er opbygget på i dag, hvor folk de har ikke nødvendigvis kort, altså sådan attention spans, men der er bare så meget information derude, du bliver bombarderet med. Så det at gøre dit budskab kort og koncist har været altafgørende. Og det var en af de, altså, den helt store ting, som vi fik ud af det, specielt under der optakten til den endelige præsentation. Men det er super svært, ikke? Fordi det er jo det, som vi brænder for. Vi bruger det meste af vores liv på de her virksomheder. Og vi brænder for dem, og det er passion, og ja, altså det er virkelig gå på mod og alt det der, ikke? Og så skulle kode det ned til 5 minutter. Og nu, altså, det er så svært. Det kan slet ikke lade sig gøre, føler man. Og vores første præsentation var 27 minutter. Bare lige sådan for kontekst. Det var noget i den stil. Ja, og det var ikke, fordi vi talte langsomt. Altså, det var bare budskabsrigt af helvedeste. Så, altså, men det kan du ikke. Der er ikke folk, de falder i søvn. Og det er uanset, hvor passioneret du er om det. Selv hvis du sidder i et lokal med ingeniør, så er der ikke nogen, der gider at høre på det der. Men det er jo lige præcis det, som det her forløb her kunne. Det er at rykke fra at være iværksætter og være sin egen lille boble, hvor man egentlig ikke har en særlig bred horisont til at se, hvordan kan vi videreformidle det her på en lidt mere også kommercielle del, men sådan så alle folk kan forstå, hvad er det for produkter, og hvad er det budskab, virkelig få pusset tingene af, og rettet tingene til at gøre fundamentet lidt stærkere, som har noget, der er rigtig godt at bygge videre på. Og måske også skære nogle af alle de overflødige retninger væk, så man får en lidt mere ensrettet retning. Det er det i hvert fald godt for os. Jeg synes bare, hele det der forløb, det er jo meget mere værd end den pris, man kan vinde. Det netværk, man har fået bagefter, alt det lært om strategi og alle de ting, der det har virkelig betydet meget for os. Det er jo gået fra, at vi har været amatør til at blive professional. Ja, faktisk. Og ikke mindst i PowerPoint. der har vi rykket os. Aldrig bruge hvid baggrund i PowerPoint. Bare spørg Kim. Det har vi vist alle sammen lært, tror jeg. Ja. Men det er faktisk lidt sjovt, at det udtryk, vi endte med i de PowerPoints, er faktisk blevet til en rød tråd igennem brochurer, flyers, alt muligt ting, som vi foretager os i dag. Så det har haft en positiv effekt på klarhed om strategi, om målene, om hvem vi er, hvad vi gør, kerneforretning, alt det der. Men det har også, det trækker stadigvæk tråd helt til i dag. Ja, til marketing, til hvad vi gør, og til at fokusere, fordi vi kunne lave så mange ting, og vi ender så med at sige, den der franchise, vi snakkede om, skal det være nu, skal det være senere? Vi har helt droppet caféen idé i forhold til, hvad dommerne sagde til os bagefter. Og det var en stor konsensus om, at det der café-ting der, glem det. Det skal I ikke. Det har vi så lyttet til. Og det har faktisk også været en positiv effekt at kunne få den tilbagemelding og ærlige svar fra dommerne med det samme. Det var meget omkring, hvordan vi var kommet dertil. Jeg synes også, at hele den der chance med at skulle gøre det, og stille sig der foran alle jer, og prøve at sige noget af det, som der egentlig er inde i en, og forklare, hvad er det egentlig for et produkt, jeg har med Escape Tour. Altså det med at få folk ud og prøve noget sammen, gøre noget sammen. Veronica, du fortalte mig, at I har været ude at prøve inden morgen på sten. Det var sjovt at høre. Jeg kan rigtig godt lide at høre det der med, hvad folk fortæller omkring, hvordan var det så.
passer det så nogenlunde med det, som du også havde hørt, jeg fortalte? Og det synes jeg egentlig ikke. Så kan jeg fortælle, at hele det her marketing, noget med at komme ud på alle mulige platforme, fortælle omkring, hvad man laver. Altså, vi er jo egentlig ret heldige alle sammen. Der findes jo så mange forskellige steder, man kan TikTok og LinkedIn, hvis man vil være der. Altså, der er virkelig mange steder, man kan gøre noget. Noget af det koster selvfølgelig penge, noget andet koster nærmest ingenting. Der er mange. Spredt dig mere ud over det nu her. Altså mig. Jeg fik gøre sådan her. Jeg prøver at sætte til mikrofonen samtidig, så det er sådan, jeg kan ikke dreje mine øjne mere. Ja, altså jeg vil også sige, at jeg har også fået hjælp. Jeg har været god til måske at spørge noget mere. Hvem kan hjælpe mig med det her? Og jeg har også forsøgt til at vise, så er vi også, fordi vi er jo familie omkring det. Og det er familien, der hjælper. Jeg har forsøgt det der med at få økonomisk række og betale for det. Men det viser sig faktisk at være ret dyrt, hvis du vil have et reklamebureau til at stå for hele marketing. Altså, det er mange. Det er jo også flere penge, end jeg har råd til. Men det der med at komme ud rigtig mange steder, det er rigtig stort. Jeg er gået i gang med noget, der hedder Get Your Guide. Det var også et af emnerne, som jeg gerne vil ind på. Så det er gået i gang. Og det er spændende. De så vil have 30% af indtægten. Det er selvfølgelig pisse. Men bare det, at det kommer ud, det synes jeg, folk får brugt det. Prøvet det. Ja, jamen altså, jeg synes jo, jeg vil godt hoppe lidt til det der med, når vi så er i gang jo. For det, der var meget spændende, det var jo netop det der med at få første gang, man skulle præsentere og få nogle eksterne på, og egentlig, hvor sjovt det alligevel er, at der bliver alligevel skabt det der forventningspres, og man får ligesom lige pulsen op at køre. Nu skulle man altså til at præsentere det her for både for jer og for andre. Det er jo lidt sjovt, for man tænker lidt, når jeg påkører ikke også, at skal lige præsentere sin virksomhed, men man får virkelig pulsen op at køre, og man bliver virkelig presset. Så det synes jeg var en sjov oplevelse. Og så også at få den der feedback, som man godt nok, altså nogle gange præsenterer man jo, man får ikke den feedback, som man fik ved at være sammen med jer, og være sammen med nogle spændende dommer også. Så det synes jeg i hvert fald var meget givende. Og man kunne godt se, at okay, der skal altså lige arbejdes lidt for at nå i mål med det her. Fordi man jo har den der, man ved jo godt, at man skal præsentere det for hele den sal der med de der par hundrede folk. Så det er jo også ligesom det der med, at okay, vi bliver lige nødt til at tage skeen i den anden noget. Det er også bedre at være foran, som at hvile på lavpladerne. Det er også Thomas. Ja, men det. Jeg kunne faktisk godt tænke mig lige præcis at tage lidt ind i det. Fordi med far for at komme til at lyde rigtig cocky, det er overhovedet ikke meningen, men jeg vil gerne være ærlig omkring det. Vi har været igennem en rutsjebane. Fuldstændig det her. Så som jeg sagde til at starte med, da Per han siger det, så tænker jeg, det her produkt her, det er jo et kødprodukt, det er super lækkert, og vi ved, det er noget, folk godt kan lide, og det her. Men kan det vinde i pris? Kan vi komme igennem med, at det er med CO2 og kød og alle de ting her, ikke? Og transport, eller alle de andre ting, da vi så kom ind til det, var jo noget med guider, eller noget økologisk, alle sådan nogle ting, der ikke også, det var bare sådan, man sad helt og fik en mavepuster. Så kommer vi op og viser vores PowerPoint-show, og vi har brugt noget tid sammen med Kim. Vi har lagt os i scenen, fordi vi tænkte, det bliver svært at vinde det her. Og så viser det sig, at vi er et par skridt foran på det første PowerPoint-show. Og det gør faktisk, at vi lige får det rettet til en gang mere, og så kommer vi herop til semifinalen, hvor at inden det, der var der ikke sket, altså I havde rykket det alle sammen jo, ikke? Og det var bare, vi havde bare fået rigtig god sparring i Kim, og det var lykkedes rigtig godt. Så kom vi herop til semifinalen. PowerPointsene er generalprøven, det er det, jeg mener. PowerPointsene er låst. Vi kan ikke gøre mere ved dem. Og så har I bare rykket jer. Ikke? Fuldstændig, men når vi sidder her og jeg, ikke? Og vi bare sådan, vi vinder det her. Vi kan godt gå i gang med produktionen igen. Det går fint, og vi lader bare overhovedet ikke om på det, vel? Så sidder bare, vi taber bare kæben. Begge to, ikke? Vi er sådan helt forpustet. Vi var helt demoraliseret, da vi gik ud og sådan, nej, hvor har vi dummet os. Virkelig, virkelig dummet os nu. Og det eneste, vi kunne gøre, det var ret talen til, ikke? Og da vi så kom hjem. Så det er for at sige, det er det her med, det er jo også en lærdom. Det er jo, lad være med at være for cocky. Det er en sindssygt dårlig værdi. Bliv ved med at tænke, du kan gøre dig bedre, du kan gøre det bedre, du lad være med at hvile på laurbærrene. Det er noget, vi har taget med os. Og det var noget, vi bare kom til at gøre, fordi det virkede sådan,
Og lige Kom pludselig man var vi ud, det bare tror jeg, bagud på point, så og var det vi bare var- blevet overhældet. Og det er jo meget vigtigt lærdom generelt, Ja, det er for det er jo det, man altid bliver. Man bliver lidt for komfortabel i sin egen Og tingene går godt. fedhed, ikke også? I Ja, stedet lige for præcis. bare at hele tiden være på vagt. Ja. Altså, jeg synes jo, det der med udvikling, det var jo sjovt at følge på alle, for der skete jo virkelig noget. Det gjorde der Ja, bare. altså, det var med Armor-gutten derovre, det var jo helt crazy, for det startede jo virkelig som totalt, hvor man bare tænkte, hvor her til det kommer aldrig til at køre det her. Og så rykkede jeg var så ned, så de blev rent faktisk ret skarpe til sidst. Men til at starte med, der var det godt nok også. Der er ikke hemmelighed for, at det er for os, der var mest bag. Det kender vi her. Altså, da I lavede jeres PowerPoint, der rykkede I jer. Ja. Det gør I. Der kom I ned med bare med et led lidt. Jeg tror også Med noget tid. Ja, vi animationer brugte gode, vi brugte også mange timer på det. Det kan man godt se. Men også aftener. Altså, hvis vi endelig skal ind på det der, fordi en ting er jo, hvad der ligesom kom ud af selve i-prisen. En helt anden ting er de ting, som der blev opbygget under det. Både erfaringsmæssigt, men også de netværk, der kom ud af det. Og nu, altså for eksempel, vi sidder jo ude på domicilet nu. Og bare det at have en erhvervsrådgiver på. Altså nu har vi Kim, så du ved, det er lidt unfair, men altså... Nej, Kim han er vanvittig. Kim han er vanvittig. Det er lidt uhyggeligt, hvor meget Kim han har rykket på os. Inden for alt, stort set. Men det at have den sparringspartner og den mulighed, fordi da vi startede, der var det der med at få feedback. Det var ikke, fordi jeg ikke havde noget mod feedback, men det var ikke noget, vi opsøgte. Sådan, for det var lidt småirriterende. Men det at komme ud over den der, og så bare kunne kigge på sine egne ting, og så faktisk bare sige, det er noget lort, det her. Altså, det kommer ikke til at gå, det her. Og så smide det ud, og så starte forfra. Også ligesom du siger med at sidde på laurbærrene, der er også det her med at være jaloux på en eller anden måde, og droppe den fuldstændig, og så i stedet for at tage det som en faktor, hvor du kan se, det at andre har gjort noget, betyder også bare, at så har du ligesom sat et mål, det kan lade sig gøre, i stedet for at sætte sig ned og blive irriteret over, at andre har opnået det. Og så bruge det som en motivationsfaktor, har også været en kæmpe ting, hele vejen rundt. Kæmpe udvikling. Altså, det er jo ikke, og det er jo netop det gør. Man er sammen flere om det, ikke? Man har nogen at måle sig op af. Man rykker sig. Man begynder virkelig at lægge sig i selen for at komme foran hele tiden, ikke? Man stopper med det. Du skal næsten fortælle det med guldfireren. Guldfireren med Eskild Ebbesen. Og det er ret interessant. Der var så et foredrag med Spillage. Og han sagde så, han er jo den, der har vundet mest gode OL-medaljer med guld i den der kajakfire der. Og det ene år, der vinder de guld 4 år efter, hvis de ikke forbedrer sig med den samme tid, de vandt guld med, der vil ikke engang komme med i OL. Så det gælder bare om at finde de små løsninger. Du kan ikke finde sekunder. Du finder millisekunder her, millisekunder der. Hele tiden bare blive bedre, bedre, bedre. Og det er det, vi er. Det kan godt være, at vi ikke er elitesportsfolk, men vi er elite til det, vi gør. Der er ikke nogen, der gør det bedre end os. Det skal vi huske. Vi må udvikle os, fordi ellers er vi det ikke. Det er præcis. Det er præcis, så bliver vi overhalet. Smukt. Jeg får ikke meget poetisk. Tak for den. Spændt. Meget spændt. Helt vildt. Alle følelser, det det var. Når man skal op og præstere. Nervøs også, ikke? Altså, man har hele sit bagland siddende dernede i salen. Hundredvis af mennesker, man ikke kender. Man skal præstere. Man har øvet sig. Man mener godt, at tingene kan gå godt, men der er med mig meget, der kan gå galt. Man er nervøs. Man er spændt. Og det er en god cocktail til at kunne præstere lidt ekstra. Få lidt adrenalin i kroppen og tænke lidt klarere. Og så var det bare at gøre, som vi havde øvet det så fint. Der havde været nogle gode øvelser. Man havde jo også en tryghed i, at man kunne det godt. Man havde jo prøvet det før. Så det var bare at gøre, som man havde gjort. Og så måtte det være allerede. Jeg var i hvert fald nervøs, det må jeg sige. Og det var også meget tydeligt for mig. Men der var ikke andet at gøre for at gøre det. Og så går det hurtigt. 5 minutter går det med. Men det var jo fedt, som I også fortæller, at alle var gode. I var så gode altså præsentationerne var bare skarpe, og der er virkelig sket noget på den. Det var derfor, det er jo fedt også at gøre det for alle dem, man kan se alle. Der var mange mennesker, og det var... Jeg ved ikke, om de rent faktisk forstod, hvad jeg har lavet. Jeg tror faktisk ikke, dommerne gjorde. Så jeg tror, på den måde kunne jeg godt tænke mig, at jeg ved ikke, jeg er jo altid type, der godt vil lave om på alting. Så jeg ville jo gerne have haft, at det var de samme dommer. Ja, altså fordi dem, der sad der, de havde muligvis kun oplevet de 5 minutter, som jeg skulle præsentere.
Og det var fandme svært for mig at få dem til at fatte, hvad jeg lavede. Så det var i hvert fald min oplevelse, at det var faktisk svært. Så der skulle jeg måske have været mere opmærksom på, at de 5 minutter taler til nogen, som ingenting ved om. Det skal man jo altid vide. Det er jo altid det altid er. Dem, der ikke ved, hvad man laver, de er måske knap sådan. Det er så svært egentlig at gøre det der, så det er præcis pinpointet på dem, som ingenting ved, den som man ikke gerne vil købe sit produkt. På den dag får man dem hugt. Det var måske nok noget, det kunne være et input til, hvordan man kunne gøre det helt smule mere. At jeg havde meget svært ved at få til det. Og vi var også i en situation omkring, kunne vi prøve at lave en lille, kunne du prøve at vise en opgave, gøre et eller andet. Men det er bare, med det jeg laver, ikke muligt for mig i hvert fald at gøre det. Jeg har ikke kunnet finde metoden. Det er ikke det samme som, at den ikke er der. Ja, men det var min udfordring med det. At simpelthen ikke, det er det måske i virkeligheden med mit produkt. Det er, at det er svært at fortælle præcis, hvad det er. På kort tid. Men det tror jeg, altså selvfølgelig er der nogen, der har nemmere ved det, men jeg tror rent faktisk, det er for mange af den helt store udfordring. Det er jo det der at skære ned til 5 minutter, og så virkelig komme ind til kernen af, hvad er det egentlig for et produkt, man har, og hvordan vil du sælge det på 5 minutter til nogen, der ikke ved en skid om det. Altså det er jo egentlig det, der er den fede opgave. Ja, og kunne det hele bare en overskrift. Ja, eller hvis du bare siger, at du har kun én slide, eller men det er også det, man altid siger med den der elevator-tale, ikke også? Altså, som man ganske kunne lide af, ikke også? At du skal bare på no time kunne fortælle, hvad det drejer sig om. Og det er bare pisse svært. Man synes lidt, hvor svært kan det være, men det er bare svært. Ja, ekstremt svært. Ja, især når man har sådan nogle lidt komplicerede produkter, som vi har med noget, der arbejder med IT-sikkerhed, og for dit vedkommende nogle guidede ture, eller opgaver ude i altså det er bare, der er det nogle gange lidt nemmere lige at lave noget kør, eller fortælle, at man laver en skudsikker vest. Men selv det er jo svært også. Men man skal bare folk, hvorfor de skal spise tørret kød. Ja. Du ser folk i øjnene. Men I kan jo snyde det, bare udlevere det. Det kan vi jo trods alt ikke. Du skal lige lade folk hen til standen først. Der er mange, der går forbi sådan. Vi har alle sammen udfordringer, og det er, derfor var det rigtig fedt at gøre det her. Fordi man bliver virkelig udfordret på det. Så kan man sige, det lykkedes jeg så ikke med. Jeg vandt jo ikke. Men jeg vidste fra starten, at det var I bare for gode. Jeg vidste, altså det var, vi havde ikke en chance. Og det havde jeg det fint. Så jeg havde det til efter generalprøven der. Ja, vi ikke vandt. Ja. Det er helt sikkert. Men jeg tror også, det er vigtigt det der med, at fordi vi kunne jo alle sammen, altså vi kunne jo smile af, at det var Kyrt og vand, for det var jo ikke meget med bæredygtighed og sådan noget at gøre. Men på den anden side, så er det jo, jeg tror, det der vægter højst i sidste ende, det er jo også den vækstmulighed, den vækstpotentiale, man ser i, og hvor moden virksomheden er. Ikke? Og der mener jeg jo sådan set, det var den rigtige vinder, hvis vi kigger på det parameter. Men jeg vil gerne sige, at vi taler faktisk ind i bæredygtigheden også, i og med, at beef jerky i forvejen bliver importeret, og her der laver vi det i Danmark, det er kortere transporttider, det er bedre dyrevelfærd, og vi oplever også rigtig tit, når vi er ude på standen, at folk de kommer forbi og så siger, men jeg spiser ikke særlig meget kød, men så er du lige præcis vores målgruppe, fordi her der kan du spise ganske lidt, og få rigtig god smag ud af det. Det svarer til 141 gram kød, det der er i en pose. Lav en kotelet, 141 gram, så er den væk på 5 minutter, ikke? Så den kan du sidde og hygge dig med til 2 salater eller til en aften. Så på den måde taler vi ind i det. Ja. Det er jo ikke det, der er oplagt. Altså man forbinder jo kød med noget, der er CO2, specielt okse. Så ja, jeg kan godt se, hvad du mener. Jeg synes også, det der med, at I havde medarbejdere, og I tog også sociale med i det. Det synes jeg faktisk virkede rigtigt. Jeg er ret sikker på, at det havde også virkelig. Så hun er faktisk gået op i tid nu her. Hun arbejder en dag mere, så hun stadig i timer også. Så det går den rigtige vej med det også. Det er super fedt. At se den udvikling, man faktisk kan gøre. Folk, det er jo faktisk noget af det sjove ved at være iværksætter. Det er at kunne være med til også. Ja, altså vi kom sådan lidt ind til det med, at vi havde næsten kun, hvad kan man sige, sådan øjnene mod prisen. Altså vi kørte udelukkende på, at nu skal vi få de her penge, og hvad alt det andet, det er sådan lidt sideløbende. Men eksponeringen, som vi fik under det der, det var helt sådan næsten mundlamt. Altså
da vi kom ind med de boder, vi fik ude foran, der var ingen, der kom over til os overhovedet. Altså, vi hørte decideret folk, der gik forbi os og sagde, nu kommer vi over i det farlige hjørne. Og der sagde vi, der var ikke meget, vi kunne sige der. Men så efter vi havde de der 5 minutter på scenen, og lige fik forklaret det hele, så havde vi en del, der kom over til os og sagde, vi fik lidt samspil med dem om, jeg kommer fra her og her og her, og jeg har brugt det her, jeg har måske været ude i Afghanistan, så jeg kan lidt se det her problem, og I begynder at takle alt sådan noget. Vi har også fået nogle kontakter, som vi stadig bruger den dag i dag, og vi arbejder rigtig meget på at udvide gennem folk, som bare sådan tilfældigt var til I-prisen. Så selvom at vi ikke vandt prisen, så er det stadig, altså det har givet helt vildt meget. Også det der med, at vi bare sad i kælder og ikke rigtig snakkede med nogen. Jeg har jo næsten defineret os. Nu skal du også, altså igen, det vi kigger på pengene så meget, det var fordi vi prøvede på at udvide vores produktion, og jeg tror prisen var 25.000 eller sådan noget. Og det var nøjagtigt det, vi stod og manglede for at kunne købe en ny lasercutter. Så det var sådan, altså, vi skal have de der 25.000, og så skal vi bare køre videre den retning der. Men altså, i sidste ende, der tror jeg, det har været ultimativt ligegyldigt. Jeg tror ikke, det vi har fået ud af det, kunne erstattes af 25.000, uanset hvor vi havde investeret dem. Det havde faktisk været ligegyldigt. Nej, det er det. Har I så købt den der laserting der? Nej, nu har vi søgt EU-midler for at få en større. Jeg synes, og jeg kan høre, at I har både nævnt, at I stoppede jo jeres produktion i det her forløb, og I kunne også holde det på pause. Ja, altså på minimum blues, ikke? Ja, vi passede vores hele nye butik på, så godt vi nu kunne, og lave det i priser om morgenen, om aftenen, i alle andre tidspunkter på dagen. Så jeg synes, det var en stor blanding den dag. Så både, jeg tror faktisk, den største fornemmelse, jeg havde i kroppen, det var, jeg skal bare have det overstået. Giv ikke mere nu. men så da folk begyndte at gå op og sådan noget, så ja, altså så kom den her sælger i mig frem igen, og så kunne vi godt, det var nogen jeg kan, og folk vi kan snakke med, og stille kollaborativ. Ja, så gik jeg i selvsving igen. Og så må jeg sige, den der foredrag med Jesper Teilgaard, det kan jeg ikke huske så meget af. Kan I? Nej. Det var det også. Han holdt ikke øje med... Han holdt sig ikke til tiden. De fleste Nej, af os han tænker, har ikke de der 5 minutter der. Kan vi ikke snart komme på scenen og få det overstået? Vi skal lige have de her 5 minutter, og så skal vi af os. Og så kan du komme igen. Så kan han snakke. Så... Det er faktisk lidt sjovt med det her, fordi at både med hans PowerPoint og med så mange andres PowerPoint, nu er man bare nået til det punkt i sit liv, efter at have været blevet pisket Kim, næsten fysisk, i rigtig lang tid, hvor man bare har fået at vide, hvordan PowerPoint skal se ud, så nu sidder man der sådan lidt et overmenneske, når man sidder og kigger på andre folks PowerPoint, så tænker, det er slet ikke sådan, det skal være. Marker, du kommer slet ikke ud med dit budskab. Du ved slet ikke, hvad du kommunikerer ud lige nu. Ja, sådan er det faktisk. Ja, man er jo aldrig blevet undervist i, hvordan man laver det. Altså, jeg er ikke professionel til at fortælle, hvordan man skal lave det. Det er altid. Det var godt. Jamen, vi vandt jo... vi vandt et gavekort til Connect Danmark, hvor det er nogenlunde samme forløb, eller i hvert fald samme forberedelse, hvis ikke mere til det. Hvor Connect Danmark, der kommer du ind, så overtager din virksomhed i 2 timer, og så bor væk fra de andre folk, høje herrer, hvor du må ikke blande dig, for ellers tager det for meget tid. Så igennem det, der fandt vi faktisk en investor. Det var ret godt. Man kan sige, det er erhvervsfolk, der melder sig ind på en case. De kan se sådan en overskrift inde i det intranet. Så kan de melde sig ind, og så betaler de faktisk penge for at komme med og sidde omkring det bord og få lov til at spare om virksomheder. Det, de egentlig betaler penge for, det er selvfølgelig at få lov til at komme med deres viden. De vil gerne give, men selvfølgelig også for at få det netværk, der sidder omkring bordet. De kan jo også aftale med hinanden bagefter, at de udveksler sit kort og sådan. Men det rykkede os helt vildt. Det var faktisk det, at vi kom til I-pris, og efterfølgende reagerede på at komme til Connect Danmark, og lade os, om ikke andet, mere i selen til det, fordi det skulle bare være skarpt. Vi havde 1,5 time, hvor de sad og snakkede om den virksomhed der, vores virksomhed. Det var med budgetter og alting i dybden.
så de havde noget forhold til. Så stiller man 2 problematikker op, og det snakker de så om, og vender, hvordan de vil løse. Det er helt vildt ved det. Både det input, de er kommet med, men selvfølgelig, som jeg siger, at ham her, som nu er blevet vores investorer, han sagde jo, jeg vil gerne give jer 2 timer gratis sparring, og han kommer med nogle helt konkrete, konceptuelle tilgang til udviklingen af vores produkt, som vi er i gang med at arbejde med, som vi også er i gang med at rulle ud. Så det har jo gjort, at vi sidder over for en enorm stor strategi, enorm potentiel vækst, hvor vi virkelig kan begynde at komme ud i Danmark inden for det næste stykke tid. Når jeg siger det næste stykke tid, så er det næste halve år. Så der kommer til at ske rigtig meget fra vores side af. Det gør det jo på baggrund af, at vi har været med i de 2 forløb. Der var det rigtig sjovt. Det var lige omvendt der. Jeg synes ikke, vi havde tid til det, og Thomas han synes, vi skulle prioritere det. Det er stress på grund af det. Men vi kom da heldigvis med, og tak for det, Thomas. Det var godt, vi lige er modsat der. Det er godt, vi har en anden. Det er derfor, vi går med til e-prisbært. Ja, det tak. Så det ene med det andet, det går. Ja, lige præcis. Det er jo tilfældigheden. Spiller rigtig langt. Det må man sige. Det må man sige. Man lige ser mail, man lige reagerer på den, i forhold til mig, i forhold til dig, og jeg er også selvfølgelig med vinder og alle de ting her, ikke? Og man får det der forløb, ellers var vi aldrig kommet til det. Så havde vi jo, så kan det være, at man har den anden vej, men det har i hvert fald givet godt skub. Ja, altså, det er jo næsten gået 6 måneder nu, eller sådan et eller andet. Rigtig meget, der har været fokus på de ting, som der har været efterfølgende, men den specifikt det, som I snakker om der, nu har vi ikke fået en investor på, men vi har flere folk, som der har tilbudt. Det er så ikke noget, vi er interesseret i, hvor vi er lige nu. Men det at komme ind og få sådan, jeg vil ikke sige professionelle erhvervsfolk, men folk, der har haft en god chat år inden for sådan større virksomheder, og stille problemer op for dem. Nu har vi lige fået mentor på, blandt andet. Og komme med sådan ting, som vi har gået og pynset over i et godt stykke tid, som en problemstilling til dem. Pitch det. Og så høre dem komme inden for sådan et par sekunder med et helt konkret svar på løsningen. Altså, det er fuldstændig sindssygt. Ja, og det er nok noget af det største her efterhånden, vi har fået ud af det. Det netværk, der er opbygget. Og det er også ting, som, nu vil jeg ikke sige klienter, men folk potentielt, du kan samarbejde med omkring det der. Og igen, det er en ting, som der bliver hættet hjem på tv, hvis vi nu skal referere til Løvens Hule og sådan noget. Det der networking er alfa og omega. På en måde, som du kan ikke forklare det. Det er også noget, jeg har fået fortalt 100 gange. Og det er først, når du oplever det, det faktisk klikker for dig, hvor essentielt det egentlig er til din vækstrejse. Og hvis ikke andet, ikke inden for penge, men så vækst inden for virksomheden. Hvor er dine mål henne, og hvad er det, du skal opnå, og hvordan gør du det helt konkret? Og lave dine mål actionable. For ellers så bliver det bare sådan noget vapid, et eller andet, der flyver et eller andet, det bliver ikke til noget. Men det at få businessfolk på siden, som har erfaring, er kæmpestort. Det betyder alt, og det er det, du bliver eksponeret til rigtig langt ad vejen. Og så er I sten level. Sådan ham. Men hvad med jer? Altså, det sker jo en hel masse ting, fordi I har fundet, og I har aldrig der mulighed. Altså, følger I, at I kan følge med, eller er det bare, det går for stærkt nu? Jeg synes godt, vi kan følge med. Det synes jeg. Selvfølgelig er det lidt overvældende nogle gange. Det kan sagtens være, men så vi er gode til at overtage fra hinanden af. Så er der nogle gange, så den ene, han har noget, jeg vil ikke sige stress, men i hvert fald blot belastet. Det var meget at tænke på. Så den næste, det er sådan, det skiftes, men overordnet set, synes jeg faktisk, det går rigtig godt. Det synes jeg, vi er gode til at planlægge fremad. Og hvis man bare tager produktionskapacitet, vi har i lokalet, så kan man jo sige, hvis nu er det 3 kunder, vi har i pipeline lige nu, som ikke engang er en del af strategien, men der kommer nogle andre nu i løbet af et år, og næste år, der kommer der endnu flere. Så store nogen, ikke om. Hvis de lige pludselig bare kommer med og siger ja alle sammen, så kan vi ikke følge med den kapacitet, vi har lige nu, men det er jo selvfølgelig noget, vi planlægger os ud af, hvor det er udstyr, som vi skal løbende over det næste år. Tryk på den her skalering, der er med de gåseøjne, mindre kunder, som stadig er kæmpestore, hvor vi er nu her. Men de næste, de er enormt. Så det er sådan, at der skal noget produktionsudstyr til, og det bliver vi nødt til at trykke på løbende nu her over det næste år. Og det skal vi nok kunne følge med til. Per, han er jo højt på store teknisk chef. Så det skal han nok finde.
Altså, i hvert fald, jeg skal lade dig i hvert fald ud, hvis vi ikke gør, fordi du har sagt, Thomas, det skal vi nok finde ud af. Så længe ordrene kommer, så skal jeg nok få den produktion til at køre. Okay. Det skal vi nok. Ja, det er det. Ja. Held at være med jeres. Ja, gør vi. Ja. Hvordan er det godt bagefter? I alle retninger, tror jeg, vi kan sige. Altså, vi følger mellem de daglige udfordringer og de nye ting, vi skal lære. Og vi har prøvet, faktisk siden vi havde e-pris, har vi prøvet at have vores første unge medarbejdere i periode. For eksempel. Og få faktisk nogle bedre værktøj til at følge omsætning og maven og alt det her sådan lidt mere management-agtige del af det, og så se, hvordan står det til. Er I gode til at bruge erhvervshuset? Kim for eksempel eller andre? Ikke så meget på det sidste, men det kommer. Ja. Vi har, det er faktisk lidt vildt, fordi jeg aner faktisk ikke, jeg har lavet i al den tid. Det er godt. Altså flere varer. Vi har faktisk brugt rigtig meget tid på at finde de rette leverandører med en del skuffelser. Det fulgte med, må jeg sige. Vi har prøvet at finde. Vi vil gerne have nogle andre varer end alle de andre steder. Vi vil gerne have den høje kvalitet. Økologiske varer. Altså økologiske varer er ikke svært at finde faktisk. Men høj kvalitet har været, det er virkelig svært. Så det har vi faktisk brugt rigtig meget tid på. Og det har været rigtig meget en trin frem, 2 trin tilbage. Og så virker det den ene gang, og så går det ikke mere. Og prøv igen. Nye snakket om, at I skulle måske prøve at udvide i andre byer. Og er det en tanke, som I har kastet, eller I går videre med det? Nej, det er faktisk stadigvæk planen. Bare vi kan se nogle, at vi vil kunne opnå altså de problemer med at få leverandører og sådan noget, det vil også blive hjulpet. Altså, først så har de andre emballagefri butik det samme problem. Så vi kunne lave et netværk og så sælge til hinanden. Jo mere volumen vi kan købe, jo nemmere er det at få logistikken. Det er jo logistik, som er altså transporten, som er den største udfordring i forhold til de leverandører, vi nu har i øjemål, eller i sigter, fordi de er ikke i Danmark. Så hvis vi kunne have flere butikker, eller lave en form for netværk, altså blive større, så kunne vi opnå nogle andre muligheder i forhold til sourcing, for eksempel, og for de andre ting. Og vi kan også se, at det Kolibri laver, det har et marked, det er interesse. Vi ser flere og flere kunder, som er skuffet over, hvad de finder i supermarkedet. Og supermarkedet er ikke interesseret i at have den høje kvalitet. De nivellerer nær, virker det til. Så ja, det er stadigvæk på planen. Uden dato. Kunne du forestille dig, at det er en virksomhed, I vil selv stå for? Eller kan man forestille sig, at det var nogen, ligesom jer, der var interesseret i at gøre det i en anden by? Altså, alle modeller er på bordet, vil jeg sige. Det er ikke ejerskab til Nej, det er... det lyder lidt højtidligt, men det er branded, vi er ude efter at sprede. Jeg tror ikke, vi kan selv stå for den daglige drift i flere butikker. Så. Jamen, efter jeg har været med til e-prisen og fik en flot andenplads,
delt andenplads, vil jeg sige, så er det jo rent faktisk gået rigtig godt. Noget af det, som jeg synes, at jeg blev skarp på under forløbet, det var jo det her med, at hvad er det egentlig produktet er. Hvor jeg valgte at fokusere meget mere på appen end på konsulentydelserne. Og det synes jeg har flyttet noget. Det har flyttet det, at jeg er meget mere fokuseret på at få solgt appen. Og det synes jeg i hvert fald har hjulpet mig. Om ikke andet som mentalt til at sige, at det er det, der jeg vil ikke sælge mine timer, hvis ikke jeg kan sælge appen mere. Så og forsøge på at finde nogle partnerskaber, så man kan få solgt eller fokuseret på abonnementsforretningen, som man kan se. Så det synes jeg har fået ud af det, og det har jeg også bagefter kunne bruge til at fokusere på det. Mm-hmm. Ja. Jamen efter i-prisen fik jeg også en anden plads. Det var rigtig fedt. Og man kan sige, at det der med marketing, det er det, jeg har brugt krudt på. Og det er vigtigt. Finde ud af, at det er vigtigt. Også finde metoder til at gøre det på. Det synes jeg egentlig er meget spændende. Tak for det.